Mit navn er Line, og jeg kommer fra JVR Consult. Jeg har stor erfaring med at arbejde strategisk med virksomhedens bæredygtige profil igennem ESG. Når du arbejder med ESG, så går du ind og ser på klima og miljø, sociale forhold og ledelsesmæssige forhold i virksomheden. Her får du et strategisk indblik i, hvor I er gode i jeres bæredygtige arbejde, og hvor I har potentiale for at blive endnu bedre. Så har du brug for at få et strategisk indblik i jeres bæredygtige arbejde, så tag endelig kontakt til mig, for jeg vil rigtig gerne hjælpe jer.